I 362. 20. gang var skyerne Guds sendebud. Når Gud ville fortælle noget, så skrev han det på himlen med skyerne. Skyerne var meget stolte, og de gjorde sig umage for at se fine ud, når Gud skrev med dem. Gud bruger dem stadigvæk. Skyerne ved det godt, men menneskene har glemt det. Punktum. De bliver ved og ved og ved og ved. 365 små firkantede historier af den aarhusianske forfatter Louis Jensen hænger her på Godsbanen i Aarhus. Der bliver læst højt på søndag den 27. kl. 14 til 18. Velmødt. Der